Mit navn er Nikolaj Møller, og jeg er 23, lige straks 24. Jeg bor sammen med min tvillingesøster ind herinde i København i en lille toværelses lejlighed. Jeg har taget en erhvervsuddannelse, en special i kontoradministration i den private sektor. Lige da jeg startede, fik jeg sådan en opgave, der krævede noget fysisk kunden i form af, at der var en masse mapper og ringbind, der skulle åbnes, og der var en masse, der skulle smides ud og sådan noget. Så jeg stod op i lang tid og tog ringbind ud af kasser, og så skulle de åbnes, og så tingene skulle smides ud og så videre. Og det kunne jeg ikke blive ved med efter en times tid. Der havde jeg simpelthen fået ondt i kroppen og var træt. Vi var heldigvis to elever, så jeg fik lov til simpelthen at stoppe, og der var ingen sure miner. Hverken fra chefer eller noget, eller min medelev. Det var der fuld forståelse for, og sådan skulle det bare være. Jamen, praktikken foregik i Ørsted, som på daværende tidspunkt hed Dong Energy. Og det var en fantastisk oplevelse. Havde nogle rigtig gode kolleger og medelever og sådan noget, som havde fuld forståelse for, at jeg altså kunne have brug for at slappe lidt af. Ja, mit handicap er, at jeg i min højre hjernehalvdel har en forbandet masse blodkar, som er misdannet. Det vil sige, de er ikke, som de skal være. Det har gjort i praksis, at min venstre side af kroppen er delvis lammet, og at jeg har mistet ca. 55% af mit syn. Heldigvis kan man sige, at hjernebarken, det er der sådan det kognitive, så jeg kan tænke klart og tale og sådan noget. Nu har jeg spillet i snart 7 år, og det er egentlig startet som en personlig udfordring, og tænkte, jamen, det er bare noget, det har jeg lyst til at lære, så det må jeg hellere gå i gang med. Så jeg valgte at købe et klaver, og tænkte, det er jo vel nødvendigt, når man skal lære at spille på et instrument, så det synes jeg var sjovt, og så efter jeg havde købt mit klaver, så fandt jeg så ud af, hvor jeg skulle gå til undervisning. Jamen, mit forhold til musik er, at det er utroligt afslappende, og det er noget, jeg kan tænke til og lige få renset hovedet. At jeg har fået den støtte, som jeg har haft brug for, har betydet, at jeg kunne komme smertefrit igennem min uddannelse og mit arbejde under mit praktikophold. Så jeg har kunnet gennemføre de ting, jeg havde sat mig for med den hjælp, som jeg nu havde brug for. I fremtiden drømmer jeg om at blive selvstændig og med det kunne hjælpe andre med at komme ud af starthullerne og nå deres mål.